Hej, kære sjæl. I dag er det blevet tid til at lave en aktivering til os alle sammen. Og det er en aktivering ind i rubinstrålens energi. Og det kan være, at vi også får smaragdstrålen med os. Men det er rubinstrålen, vi først og fremmest åbner os for at aktivere i os i dag. Og med os har vi de gyldne drager, der i kølvandet på min live i går stadigvæk er her for at overbevise os om, at vi er dem. Vi er de gyldne drager, vi er gyldne. Og krystalliseringen og indstrømningen lige nu er det, der ligesom hjælper os ind i den her goldenness, den her royalty. Man kan på en måde sige, at vi bliver Queen of Wands permanent. Så i dag vil jeg lave den her aktivering af rubinstrålen, så hvis du har lyst til at modtage den aktivering, hvis du kan mærke, at du skal være med til det, så er det nu, du kan finde et glas vand eller noget andet, du har brug for at drikke, og så sæt dig godt til rette. Og du kan selv bestemme, om du vil ligge ned, eller om du vil sidde op, om du vil have øjnene åbne eller lukket under healingen, eller under aktiveringen. Det bliver også lidt en healing. Men du bestemmer selv, hvordan du har brug for at modtage den her aktivering. Jeg har noget te. Og vi har en god times tid, så vi tager det stille og roligt, fordi det er meget, meget vigtigt, at jeg tuner ordentligt ind og får det rigtigt ned. Ærkeenglen Uriel er forbundet med den rubinrøde stråle. Og i dag kommer den rubinrøde stråle som indstrømning sammen med den gyldne stråle, The Golden Ray. Og tilfældigvis trak jeg lige det her kort, inden jeg gik i gang. Der kan man jo ligesom se de her to stråler, der merger i den her portal. Og det er faktisk meget der, vi er nu. Og det her, det handler om soul retrieval, altså det her med at hente sjælsaspekterne hjem. Og det er jo meget det, vi har gang i. Vi har gang i at smelte sammen med alle dele af os selv. Fortidige, nutidige, parallelle og fremtidige liv. Hvor vi er bevidste, i bevidsthed med vores galaktiske ophav og med vores spiritualitet, forstået ved vores spirituelle gaver, vores superpowers og vores spirituelle autoritet. Så vi kan tage den hjem og lande sikkert og godt i den. Og den her rubinrøde stråle har jeg tappet ind i, og jeg vil fortælle dig nogle ord nu om, hvad jeg mærker i den her stråle. Altså det er spiritual sovereignty, spiritual royalty, og det er spiritual purity i form af ren kærlighedsenergi, ren hjerteenergi, og det er derfor, at vi også har emeraldstrålen, der ligger sådan lige om bagved, jeg egentlig gerne vil favne det hele, lidt ligesom stilken på den røde rose er grøn og sådan noget. Så vi har, som jeg også har lavet live om tidligere, både smaragdstrålen og rubinstrålen, de er sammen, fordi det er hjerteenergi, det hele. Men rubinstrålen indeholder altså de her højere royale koder, kan man kalde det. Og det er connected til bloodlines. Det er connected til dine bloodlines, og dermed også dine forfædre og formødre, your ancestors. Og dermed alt det nedarvede, du har med dig i din bloodline og i dit DNA, kan aktiveres i dig
når du arbejder med rubinstrålen. Og når rubinstrålen aktiveres i os, så aktiveres hele det her kredsløb af bloodlines. Og jeg fik et syn den anden dag, hvor jeg så livets træ omgivet, eller nærmest inde i en rubin. Og jeg så, træet var blodrødt. Jeg så, at træet var vores blodårer, altså hvad skal man sige, blodårenettet. Og jeg så rodnet, og jeg så et netværk af floder ud på et landkort, ud i jorden. Livets vand, og det nærende, altså det hellige vand, livets vand, det nærende vand, og hvordan blodet på den måde også er en livskilde for os. Og nu har jeg også haft nogle lives, hvor jeg har været optaget af de her træer, og jeg er på vej ind i en dybere forbindelse med de her oprindelige giant trees, som kommer, når den kommer. Men for nu, det som er vigtigt at sige nu omkring den rubinrøde stråle, det er det her med, at hele det der netværk og dit livstræ, kan du accesse og få tydeligere forbindelse til igennem en aktivering af den rubinrøde stråle. Og dermed også, hvad skal man sige, the royalty DNA, the royalty codes in your bloodlines. Så mange af os kommer fra royale bloodlines i Ancient Lemuria, Ancient Atlantis, Ancient Egypt, og også i de andre realms og dimensioner, galakser, altså Sirius, Orion, Lyra, mærker jeg rigtig tydeligt, også nogle enkelte fra Arcturia, Andromeda Galaxy, hvor vi har royal blood. Og det betyder som oftest i de her civilisationer, hvis man har royal blood, jamen, så er det automatisk, at du er seer, du er healer, du er priestess, du er ypperste præst eller ypperste præstinde. Du har de her gaver, du bliver oplært i tempelvisdom, krystalmagi, you name it, og ja, Dragon Riders og så videre. Så når vi aktiverer rubinstrålen, så får vi automatisk skabt adgang til mere ihukommelse af de her koder. Så i den her tid, hvor vi har talt vi har talt om det her siden april eller sådan noget sammen med mig, tror jeg, marts-april måned, der bliver den her aktivering, som vi laver lige om lidt, en forstærkning og en åbning til nogle flere lag, nogle dybere lag ind i det. Så den rubinrøde stråle hjælper os også med at grounde al den her galaktiske visdom i det jordiske. Og det vil sige, at i stedet for at vi svæver afsted og lever ude på nogle andre planeter og ikke vil være her, så forstår vi, at vi skal bære det med os her på jorden, og at der er en grund til det, og kan lære at elske missionen, so to speak. Ja. Yeah. Og det at gøre det kræver, at vi kan slippe alt det, der står i vejen for, at vi kan eje vores spirituelle suverænitet og power. Og det betyder, at egoet skal flytte sig, og sorgen skal forløses, og vreden skal tilgives, og så videre, og så videre, og så videre.
Så vi skal tilgive os selv. Og vi skal tilgive al den smerte, vi har oplevet. Alle dem, der har påført os det, og alt det smerte, vi har påført os selv. Det skal vi tilgive. Og det er vi i gang med, det arbejde. Og vi beder om, og det er allerede ved at gå i gang nu, så jeg tuner ind lige om lidt, så gør dig endelig klar til at ligge derned. Det vi starter med, det er, at vi beder om, at alt det her, det slipper, så vi nu kan modtage den højeste, det højeste blueprint af vores højeste selv, vores højeste version. Og derefter modtage den rubinrøde stråle, modtage the golden ray, og modtage the emerald ray, supporting the ruby ray. Og ja, det kan godt være, at jeg skifter mellem dansk og engelsk. Det kommer som det kommer, og jeg er sikker på, at du og dit højere selv modtager alt, der skal modtages. Det hele bliver mere og mere universelt. Jeg bliver lige kaldet til at trække et kort, inden vi begynder aktiveringen. Men hvis du skal ned og ligge og sådan noget, så kan du lige så stille gå og gøre klar imens. Ja, det første jeg skal huske at sige, det er, at the ruby ray er også connected til abundance. Som er energetisk, er på spil for os i den her tid, hvor vi jo øver os i at være i modtagelighed, så vi kan modtage vores længe lovede velsignelser. Ja, og det er også det, vi skal nu her, når vi skal have den her aktivering, så skal vi også være i det modtagende. Jeg er også i det modtagende. Jeg har ikke skrevet noget på forhånd i dag. Jeg beder om, at guiderne kommer igennem in the now moment til os. Og vi får at vide, at vi er beskyttet, og det er vi nu og alle dage. Vi er beskyttet, når vi betræder den her nye vej, hvor vi ikke har gået før. Det er meget det, der kan holde os tilbage. Det er, når vi ikke synes, at vi har kontrol over det, fordi vi har ikke prøvet det før. Ja. Hvis du har brug for at bevæge din krop undervejs, så gør du bare det. Hvis du har nogle krystaller, som du kan mærke, du skal have med her i den her aktivering. Hvis du har rubin, jeg har en rubin på her. Hvis du har en rubin, du gerne vil have på, så tag den på nu. Eller læg den ved siden af på et alter eller et eller andet, så modtager den her aktivering. Så vi aktiverer alle vores krystaller. Vi aktiverer, altså med den gyldne stråle, og vi aktiverer alle vores rubiner med rubinstrålen. Ja. Og så får jeg at vide, at den her aktivering af rubinstrålen vil hjælpe os med at komme mere i bevidsthed med vores indre træ, vores livstræ. Så vi kan skinne, så vi kan være der med alle aspekter af os selv. Altså det er ligesom det, vi har battlet eller bøvlet med, ikke også indtil nu. Det er det her med, at vi kan aldrig helt få alle aspekterne i spil. Enten så bliver vi flove eller generet eller bange for at blive dømt eller et eller andet. Det er alle de gamle, hekseafbrændinger og alle de tidligere liv der, hvor vi er blevet straffet for at være seere og helbredere, som spøger og som vi har bøvlet med. Og det er en total renselse af alt det, vi laver nu. Så nu har jeg tændt salvien, og vi begynder nu renser jeg i mit felt her. Ja. Jeg kalder de højeste mestre ind, jeg kalder de højeste ærkeengle ind, jeg kalder de højeste opstigende guddommelige mesterdrager ind, the guardian dragons.
the galactic dragons, highest light of the highest dimension, Archangel Uriel from the highest light, the highest dimension, highest love. Thank you for being with us now, assisting us now. Jeg åbner det store, fantastiske felt. I en tryg og sikker beskyttet atmosfære. Tak, Master Merlin, fordi du beskytter os i din kuppel af grøn og lilla. Radiance Magic. Thank you, Saint-Germain, for being here now with your eternal violet flame. Og vi takker, fordi vi er beskyttet af den violette flamme hele vejen rundt. In spirit and in flesh, in all now. Thank you, thank you, thank you. So it is. Jeg takker mine guider for at komme klart og tydeligt igennem, og takker alle mine kraftdyr for at være med mig nu i den her aktivering af den rubinrøde stråle til det højeste gode for os alle. Og vi takker for de gyldne drager, der kommer ind nu. The golden dragons. Thank you for coming in. Thank you for being here. Og de er allerede i gang med at aktivere den gyldne stråle, som vi modtager fra den centrale sol nu. Og vi tillader den gyldne stråle fra den centrale sol at komme ned igennem vores chakrasystem, ned og aligner os. Vi aligner med den gyldne stråle. Vi ser de gyldne drager, der kredser rundt om den her gyldne stråle, som det center, som kommer ned igennem dit chakrasystem nu, kommer ned igennem alle dine højeste chakraer, og ned igennem din kronechakra, ned igennem din centrale kolumn, din søjle, your inner center line. Og du aligner fuldstændig nu med den gyldne stråle og mærker, hvordan den strømmer blidt og blødt. Og samtidig krystalklart igennem dig. Varmer dig op med sit gyldne lys. Mærker, hvordan det fylder hele din krop. Fra din centerline ud i arme og ben. Hele vejen ned igennem. Krone, tredje øje, hals, hjerte. Solar plexus. Hara. And your root. Og fra din rod, ned i benene, ned igennem jorden, ned til din Earth Star, og ned, helt ned, og ind i de inderste riger, Gaia Sophia connecter med den smaragdgrønne energi og stråle, der nu begynder at brede sig op efter, griber omkring dine rødder med blide, kærlige, favnende hænder, og langsomt stiger op igennem din centerline, op igennem dit rodchakra, op igennem din blood root og dine rødder, op igennem rod, hara, solar plexus, og op i hjertet. Den breder sig ud og stråler sammen med dit smukke, kærlige hjerte. Videre op fra hjertet, højere op i det højeste hjerte, dit højre hjerte, op i dit kosmiske hjerte, op i halsen, så du altid må kommunikere kærlighed op igennem det tredje øje, så du ser alt af kærlighed op igennem din kronechakra, så du forbinder dig med den universelle kærlighedsenergi, den højeste ubetingede kærlighedskraft. Og op igennem alle dine højere chakra, og op i en connection, evig connection med spirit. Kristusenergien, Kristuslyset, skabes nu her i mergingen af den gyldne stråle og smaragdstrålen. Og du mærker det nu. Du er alignet med det, du er forbundet. Det løber igennem dig. Og nu beder vi om at blive renset for alt energi, ikke af lyset, som ikke længere tjener os, som ikke skal med videre, som er outdated, gamle trossætninger, gamle overbevisninger, der
ikke tjener os længere, det beder vi om, bliver renset og flyttet væk fra os nu. Dissolve, dissolve, dissolve. Og vi ser nu, hvordan det nærmest bare fordamper stille og roligt ud igennem vores celler, som fugtig damp en sommermorgen, hvor dukken letter. Du kan bruge din vejrtrækning til at hjælpe, hvis du har brug for det. Mærk, hvordan det fordamper, evaporerer og fordufter, forsvinder på dine udåndinger. Vi beder om at tilgive al smerte nu. Og vi beder om tilgivelse for al smerte, vi har påført os selv og andre nu. Og vi beder om tilgivelse for alt vi har været igennem. Og vi tilgiver nu alt vi har været igennem og oplevet. Enten det påført af andre eller os selv. Vi slipper det nu. Og mærk nu, hvordan den gyldne stråle intensiveres, tiltager, og hvordan de gyldne drager omgiver dig, svæver omkring dig, og blæser deres gyldne, varme ånde ind i dine celler, ind i dit system, ind i din krop, ind i dit hjerte, og fylder dig med fornyet energi, fylder dig med guddommelig skaberkraft, fylder dig op med dit eget lys, og med den gyldne stråles velsignede lys. Du er nu helt renset og helt klar til at modtage aktiveringen af den rubinrøde stråle. Og de gyldne drager bliver hos os, imens aktiveringen sker. Fra den centrale sol åbnes nu portalen til rubinstrålen. Se hvordan en spiralformet portal åbner sig midt i den centrale sol og afslører en rubinrød verden, hvorfra den rubinrøde stråle nu strømmer ind og ned for at mødes med dig. Se den rubinrøde stråle blive kraftigere og kraftigere, som en projektør, en laserstråle, der bliver bredere og bredere. Se den rubinrøde farve, dyb blodrød. Og mærk den groundende urkraft. Den urgamle ancient divine creator code streaming in with this ruby ray. And allowing yourself now to receive the ruby ray down through all your chakras, through your higher chakras, down into your crown. Allow it to come in softly and gently.
Feel the red rays spreading out as they enter your sacred crown. And feeling the ruby rays now coming into your third eye. And as your third eye is immersed in the ruby red light, you start to sense the magenta dragons from the highest galaxies coming through now to assist you in receiving into your divine system, your divine cellular crystalline body, the ruby red ray wisdom codes. Allowing the dragons to do whatever it takes for you to open even more in trust, in faith, and in complete sense of safety. As you receive now the ruby red codes, mærk hvordan den rubinrøde stråle har delt sig i mange stråler, der skinner ned igennem din krone, ned igennem dit tredje øje, videre ned igennem din hals. Og i din hals aktiverer de slumrende rubinrøde cellestrukturer, DNA-strukturer, der gør dig i stand til at tale din sandhed som den majestæt du er, som det ophøjede spirituelle væsen du er. Uriyanaki asuru yado turu yamama yakuru yoru uriyanashu. Uyana uriyu kiriyam iriyam og se nu, hvordan magentadragerne kommer med et smukt smykke, et halssmykke, en halskæde fuld af røde rubiner, som de blidt lægger omkring din hals. 16 røde rubiner, kæmpe store, runde, facetslebende rubiner. Uriana kiria uria hui kuria nuria Og mærk nu, hvordan de rubinrøde stråler fortsætter fra dit halschakra og videre ned i dit kosmiske hjerte. Og mærk ekspansionen her. Tag eventuelt en dyb vejrtrækning. Mærk, hvordan dit kosmiske hjerte ekspanderer med den rubinrøde stråles visdom. Og mærk, hvordan den rubinrøde stråle fortsætter ned igennem dit hjerte. Dit hjertechakra. Mærk, hvordan den her bliver favnet af smaragdstrålens kærlige kraft. Fortsæt med den rubinrøde stråle, lad den komme ind, ned, videre fra hjertet, videre ned til dit solarplexus. Gennemstrømmer din indre sol med sin rubinrøde strålekraft. Videre ned i dit hara chakra, oplyser dit hara chakra, aktiverer din kreative passion, din indre ild, your wildfire, your sexual primal force, som enabler dig til at lave alle dine kreative drømme til virkelighed. Mærk, hvordan den rubinrøde stråle gennemstråler din livmoder, din energetiske livmoder, din livmoder og alle dine
forplantningsorganer. Haya kuriana turia shuyana et osh at aranayana turi et rorana kinamushumara yatariya. Ankaya ha anda iara osh aharia. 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 Og lad nu den rubinrøde stråle fra den centrale sol strømme hele vejen ned igennem dit rodchakra. Og lad den fylde dit rodchakra helt op med den rubinrøde farve. Bare mærk, hvordan du holder dig selv. Hvordan den rubinrøde stråle supporter dig i at holde dig selv og stå i din suverænitet som det jordiske væsen du er, og som det galaktiske væsen du er. Se, hvordan den rubinrøde stråle forplanter sig ud igennem dit rodnet, dine rødder, ben, fødder, rødder. Og mærk nu, hvordan den rubinrøde stråle fortykkes som en tyk, blodagtig væske og trænger ned og samler sig ned igennem din blodrod, your blood root. Bunden, roden af din centerline. Og lad den fortsætte ned i jorden. Ned i jorden. Helt ned i Gaia. 2 meter ned. Ned igennem Earthstar og videre ned. Ned og slå rødder. Og den rubinrøde stråle går nu hele vejen igennem dig. Fra den centrale sols portal. Hele vejen ned igennem dit chakrasystem. Hele vejen ned igennem din blood root. Ned igennem Gaia. Ned igennem ind. Til de inderste riger. Tag visdommen herfra os. Forbind dig. Mærk dit blod, mærk dine blodårer, mærk dit kredsløb. Mærk det snurrer igennem hele din krop. Mærk, hvordan du er levende, og mærk, hvordan den rubinrøde stråle strømmer med dit blod rundt i alle dele og afkroge af din krop. Nu. Og nu kommer forfædrene ind, forfædrene og formødrene, og de lader deres guddommelige koder, som du skal huske, blive hældt ind sammen med det livgivende hellige vand. Forestil dig at se for dig, hvordan dine forfædre og formødre holder krukker og vaser, vessels med guddommelig vand, hvor deres guddommelige, spirituelle arv med vandet hældes ind i den rubinrøde stråle, og nu regner ned ind over dig og ned igennem dig. Modtag koderne fra dine forfædre nu. Modtag koderne fra dine formødre nu. Modtag deres visdom. Modtag din arv. Modtag dine royale koder til ihukommelse af, hvem du er. Og nu kommer elementerne ind, og elementdragerne ind. Og dragerne puster nu ind i den rubinrøde stråle. Alle de spirituelle koder, som er din kosmiske arv. Modtag. Healende koder til dit indre livstræ.
Og mærk, hvordan brikkerne falder på plads i dit indre livstræ nu. Hvor du modtager alt det, du skal bruge. Lad den rubinrøde stråle gennemstrømme dit indre livstræ. Og de gyldne drager kommer ind nu og lader den gyldne stråle blande sig med den rubinrøde stråle fra den centrale sol. Mærker du nu, hvordan du gennemstrømmes af begge disse smukke stråler, fuldt beskyttet i den højeste kærlighed til den højeste healing, højeste understøttelse af dit velbefindende. Lad dem flette sig sammen og modtage dem. Ærkeengle Nuriel velsigner dig nu. Den kommer i et blændende lys. Skarpere end noget du har set. Bader dig i sit lys. Og han hærder din krop, der nu er blevet til krystal. Du er blevet til rubinkrystal. Helt krystalliseret, og du reflekterer hans lys. Og fyldes op af det på samme tid. Ærkeengle Nuriel minder dig om, at du er et mægtigt lys. At der er brug for dig på jorden. Han giver dig noget af sit lys. Tag det ind i dit hjerte. Sig, at du skal gå med det lys på jorden. Vær et lys for andre. Med det du er. Vi takker Uriel for hans smukke lys og kærlige hilsen. Fyldt op af den rubinrøde stråle, aktiver. Jeg er aktiveret i den rubinrøde stråle nu. Fyldt op af den gyldne stråle. Jeg er aktiveret i den gyldne stråle nu. Aktiver. And so it is. We are online. Supported by the Emerald Ray. Activate.
activate, and so it is. Vi takker for den her treenighed af guddommelig kraft og energi, der nu er aktiveret i os. Du mærker dig fornyet, du mærker dig fyldt af glæde og højfrekvent kærlighed. Vi takker dragerne for deres assistance. Vi takker for den smukke rubinrøde halskæde. Og vi takker for den groundede forbindelse med jord og himmel. Vi takker for træets visdom. Vi mærker tydeligt vores indre livstræ. Helt intakt, fuldt oplyst og helt intakt. Vi takker for koderne, vi takker for fædrene og formødrene. Og deres smukke gaver. Takker. The elementals. For deres visdom. Vi beder om, at den her aktivering aktiverer på det højeste plan i os, den højeste udgave, the highest blueprint, the highest template, the highest version of us. Now. Og mærk din rod. Mærk dit rodchakra. Mærk din blood root. Mærk dit køn. Mærk din bækkenbund. Mærk dine lår, knæ, skinneben, ankler, fødder og fodsåler. Tag en dyb indånding ind i dine ben. Og vend stille og roligt tilbage på udåndingen. Kom tilbage. Som nyaktiveret Ruby Red Royalty of the Earth. Husk at drikke noget vand. Rense eventuelt lidt med salvie eller palo santo. Kom stille og roligt tilbage. Tag det meget roligt. Go slow. Man kan godt være svimmel. Du har måske lidt hovedpine, så kan du lige massere dine tændinger blidt. Så stille. Der er sket en voldsom aktivering også af vores tredje øje. Krone. Åbningen, hvor vi modtager det hele.
med den rubinrøde stråle åbner vi for at arbejde med vores indre lederskab. Lad den komme i spil og blive forfatteren i vores eget liv. Det er noget, vi har gjort mange gange før, tænker jeg. Men det her med virkelig at ture og træde ind i det spirituelle lederskab, hvor du kan stå i brusen og snakke om coronabedraget, eller gå ind i kirken med din shamantromme, eller lave en spontan healing på gaden, hvis en ønsker det, og bare stå ved dine evner, eller just living it out loud. Det sparer os for noget spildtid og for nogle omveje, som vi måske før har gået, hvor vi har tøvet med noget, så vi måtte udsætte det eller vente med at aktivere det. Og der er noget med at ture og gå ind og træde ind i vores den ægte udgave af os selv sammen med vores familie, foran familien. Det er et af de steder, hvor mange af os har skjult os lidt. Det indre lederskab er på sin vis også et ansvar, hvis du oplever, at du for eksempel er en del af en orden, eller er blevet kaldet af for eksempel ærkeenglen Mikael, eller på anden vis har fået besked om, at du har en mission på den måde, så er der i det der indre lederskab en form for ansvar i at begynde på det, fordi vi har en opgave, og hvis vi hele tiden går og gemmer, hvem vi er, så går der længere tid, før det aktiveres, og vi egentlig udfylder funktionen. Så nu er der et kontemplationsarbejde efter den her aktivering for os alle sammen, hvor vi må mærke ind i hver især, hvad bliver jeg egentlig bedt om at gøre. Og hvordan kan jeg komme derhen? Hvad er mine redskaber til det? Jeg har lige været ude at handle, inden jeg lavede den her live, og stod ind i en mand, der bare helt åben står og snakker, helt ublu om hans sandhed, ikke også? Der er, altså det er ren Sasha Stone og Age of Truth TV, og jeg ved ikke hvad, og det er bare nede i Brugsen, i en lille landsby. Og han siger det jo til mig, og jeg tænker, jamen jeg er helt med på, hvad han siger, og jeg siger også, jamen de skal jo vise det, og det har de jo sådan set også gjort, men vi må bare håbe, at sådan og sådan, og og altså, der var bare sådan en helt åben samtale, og det kan jeg mærke, var ligesom et forvarsel på det, som jeg ligesom bliver guidet til at sige nu her til os. Så. Og det er også noget med, at det er noget med at kunne stå i det, i den familie, der ikke nødvendigvis er ens tribe, og deler de samme overbevisninger og sådan noget. Og så er det også at finde sin tribe, finde ud af, hvor er det forum, hvor der er plads til at være mig. Er der mere, vi skal sige? Så får jeg vide, altså kræftdyr, de bliver ved med at komme ind, altså de er meget, der er en meget stor åbning der lige i øjeblikket, hvor vi kan tabe ind i visdom, og vi kan forbinde os med kræftdyrene. Det at tale med dyr,
kommunikere med dyr, telepatere med dyr, er meget åben. Og så kan det være, at du også, i tråd med det, jeg sagde før, jeg springer lidt rundt i det. Jeg går tilbage til det her med at være kaldet af en ærkeengel, eller tilhøre en bestemt orden. Det kan også være, det er Jesus, for eksempel Jeshua, der snakker til dig og siger, at du er en af hans disciple og sådan noget, og du skal til at træde ind i din mission og gøre noget bestemt og sådan noget. En ting er, at vi træder ind i vores egen mission og ind i os selv og begynder at være dem, vi er, og align mere med det, og ikke længere har så mange masker på, eller ikke har nogen masker på overhovedet. En anden ting er det her med kaldet og the labor of love. Og en tredje ting er det her med at være med til at bygge verden og være en starseed, en jordengel, en lysarbejder. Det ved vi jo, det er vi jo på mange forskellige måder. Folk, der arbejder inden for forskellige områder, for eksempel i den offentlige sektor, i plejesektoren, eller andre steder, også politisk og på Christiansborg og så videre, som, altså, hvad skal man sige, sjæle, der er der for at bringe lyset ind, og være med til at skabe transformationen, skiftet, forandringen. We are building the new earth. Så der kan du opleve nu efter den her aktivering med the ruby ray and the golden ray, at du vil blive kaldet på. Du vil blive kaldet kraftigere ind i dit formål. Det her kort, det har jeg fået igen og igen og igen, siden jeg fik det her kortsæt for mange år siden. Altså, jeg ved ikke, jeg tror jeg købte det i måske i år 2001 eller sådan noget. Og blive med at få at vide hver gang, at jeg er en af dem, der skal bygge den nye jord, ikke? Altså, og hvordan det end er, vi skal gøre det, om vi bygger tiny houses, om vi ligefrem står og bygger noget, eller om vi er med til at starte nye ting op, tiltag, foreninger, netværk, skoler, institutioner, behandlingstilbud, spirituelle kredse, cirkler, hvad det nu er, så er det et kort, som har fulgt mig rigtig meget, og jeg kan mærke, at når jeg ser på det nu, så er det virkelig den der med at være en del af en legion, en del af en orden. Og det har vi været i mange liv, har vi været med til at bygge det kærlighedsbaserede op. Og det er det kærlighedsbaserede, som skal bygges op nu igen her på jord. Og det er det kærlighedsbaserede lederskab, det er det den kærlighedsbaserede suverænitet, det er den kærlighedsbaserede modtagelighed. Alt er kærlighedsbaseret af det, vi egentlig laver. Der er ikke noget af det, der ikke er i den ånd. Og bodywork kommer op for anden gang nu. Kærlighedsbaseret motion, kærlighedsbaseret fokus på krop og velvære, trivsel og helbred, kærlighedsbaseret tilgang til, altså hvad skal man sige, oplevede udfordringer omkring kroppen, kærlighedsbaseret tilgang til, hvad du putter i kroppen, hvad vi spiser og drikker, indtager. Og så siger de, husk også lige at være kærlig ved dig selv efter den her aktivering. Blandt andet hovedpinen, den kan godt være lidt stram lige nu. Og de siger, det hjælper at lave vejrtrækningsøvelser og at danse. Okay. Gudinderne skal have lov til at komme på banen også. Når jeg tænker rubinrød, så tænker jeg Vesta, så tænker jeg Mary Magdalene, og jeg tænker Mother Kali. Og det er jo en sjov blanding. Mother Kali er endings and beginnings. Altså hun er den, der slår frygten ihjel.
Så det aspekt af dig selv, der slår frygten ihjel, og lader dig komme til. Og Mother Mary, Maria Magdalene er jo den ubetingede kærlighed. Hun er også terapeuten, hun er også seksolog. Ja, og så har vi Maeve, Honor Your Cycles and Rhythms. Og hvad har vi her? Så har vi en afrikansk gudinde, eller Oya, der hedder Mbuya Nehanda, Radical Rebirth. Og det er lion energy, lioness energy. Og hun kommer og siger, at den røde energi, hun er bærer af, hun er også en af de røde, siger hun, det er det røde Lionheart. Altså det her med, at man er loyal og har et lederhjerte, et løvehjerte, som er ukueligt, siger hun. Og samtidig det er sådan en fuld fønix-energi. Hun rejser sig fra asken. Hun popper bare op igen. Hun bliver genfødt på ny igen. Og hun kommer med regnen. Hun kommer med det frodige igen. Og hun er frygtløs. Hun har et kærligt aspekt i sig. Hun er frygtløs. Hun kommer ud af natten med det frodige, med fugten ind i den tørre. Hun er lige skiftet mellem tørke og regntid. Der kommer hun ind med livet igen, med livets vand. Der har vi den igen, med livets vand. Og det der giver hende hendes ukuelighed, det er hendes connection til spirit. Hun er galaktisk i sin forbindelse. Hun ved, hun er royal. Hun ved, hun er en lioness. Hun ved, at hun ved det her. Og hun ved, at hun er den. Så hun er overhovedet ikke i tvivl. Hun ved ikke, hvad tvivl er. Hun ejer ikke tvivl. Og det er det, vi må efterstræbe. Så det bliver spændende, hvordan det her det kan styrkes i os her ind i den næste periode. Og vi nærmer os en fuldmåne lige så stille, hvor vi jo kan høste den energi, som fuldmånen har, med at have fuld lys på det. Full power. Nu står jeg af mit fulde lys. Bam! Ikke? Og så har vi The Lion's Gate, som jo i den grad er det, vi lader op til, varmer op til. Alle de her ting med at aktivere det her og komme ind i vores indre lederskab og blive golden. Altså det er, hvad skal man sige, en preparation, en forberedelse til The Lion's Gate. Vi bliver trænet op i at favne og integrere vores galaktiske herkomst, for at vi kan gå ind i den, altså 8-8-portal, der er en Sirius-portal, hvor der er åben til Sirius. Hvis vi har nogle connections til Sirius, så er det her, vi vil være i stand til virkelig at hente ned, kommunikere, telepatere og ekspandere ind i endnu mere, hvad skal man sige, vidsthed og endnu mere kanal, tror jeg vil sige. Ja. Så The Lion's Gate, og det er også løvinden. The Lion's Gate i år, føler jeg, er en portal, der virkelig vil
aktivere vores løveenergi, vores løvehjerte, og det er hjertebaseret lederskab, og det er loyalitet, og det er unapologetically you, living out loud, expressing your desire, mens du er mega grounded. Du mister ikke jordforbindelsen, og alle negative bånd, eteriske cords og sådan noget, det bliver cuttet. Alt, hvad du ikke skal bruge, det bliver cuttet. Men de sunde, royale bånd, som vi lige har fået hældt ind med forfædrenes levende vand, visdomsvand, bliver bare vækket i os. De bliver levende gjort i os. The divine lineage that we are part of is revealed with the living waters. Prøv lige at se vandene bagved hende. Og så kan du se, at hun er nærmest blevet bragt ind på strandbredden. Bum, hun lander der, plask, ikke? Og havet sætter hende af inde på strandbredden. Værsgo, du skal leve det ud her på jorden. Og selvom du er nutidig, så er du ancient. And that's what's happening. That is the way the cookie crumbles these days. I'm telling you guys. I'm telling you. Jeg bliver ved med at sige det i de her lives. I'm telling you. It's just crazy. So then lion energy, it's going to be a blast. It's going to be a tower moment of proportions. Fordi at enten så stepper du ind, eller også gør du ikke. Og hvis ikke, altså, vi gør det, så kan vi mærke det. Og hvis vi gør det, kan vi også mærke det. Men kan du se, når vi stepper ind i noget, vi måske er lidt usikre på, men stepper ind alligevel. Når vi stepper ind i det alligevel, og gør arbejdet, så arbejder vi jo netop med det der med at eliminere frygten. Og det er også en løveenergi, ikke? Og lægge den frygt ned. Det er Kali, og det er Lion. Altså så stepper man jo ind, fordi hvis vi stadigvæk er i frygt, så er det, vi ikke stepper ind. Ikke? Dem, der er bange, de stepper jo ikke ind. De tør ikke at steppe ind. Så der ligger hele tiden det der arbejde. Og din udholdenhed, din ukuelighed vil lede dig to the waters of renewal. Altså det er der igennem din genfødsel sker. Og vi tvinges ind i det her med at skifte perspektiv og virkelig ture og være frygtløse. Vi skal ud af den frygt. Og der er jo frygt på så mange planer, ikke også? Frygt for at miste kontrol, frygt for at blive dømt, frygt for ikke at være god nok, frygt for fiasko, frygt for ruin, ikke også? At vi så havde vi ikke flere penge, og så døde vi, ikke også? Altså, det er de her oldtusse gamle programmeringer, vi lige har fået renset ud. Så og hver gang, hvad skal man sige, det stikker deres grimme hoved frem igen, for lige at, men er du ikke stadigvæk lidt, det kan da godt være, du synes, du fik en aktivering for 2 dage siden af Kamala Marie, men synes du ikke lige, at du skulle være lidt bange alligevel, så skal vi have et værktøj til at skifte det med, ikke også? Så skal vi kunne få den væk igen. Og der skal vi, hvad skal man sige, finde motivationen til det, til at finde redskaber til det. Og et af redskaberne, som vi har snakket om, og som jeg lige snart nævner igen, det er det her med at gå efter det, dit hjerte er fuld af. Altså your heart's desire. Og så kører du bare efter det. Fokuser på det. Ikke også? Hvad er det, jeg vil? Godt, så gør jeg det. Jeg kan ikke høre det der. La. Jeg sætter musik på, fordi nu skal jeg danse. Det er det, jeg vil. Jeg vil ære min krop. Jeg vil lave bodywork. Ikke også? Jeg hører efter. Ikke? Eller jeg er i gang med at bygge en ny verden. Jeg har ikke tid til det der med at høre, sidde og lytte til den stemme, der gerne vil fylde rigtig meget og begynde at pille mig ned igen og fortælle, hvor forkert det er, det jeg lige har gjort. Den kommer jo ofte lige bagefter, du har gjort det, som du er rigtig god til, og det, som er din mission, det er meningen, du skal.
så kommer den der stemme der, det var da vist ikke særlig godt, hva'? Du er da vist lidt dum, at du tror, at du kan det her, eller sådan, altså det er da vist lidt. Og de sidder på dig som fluer, der ikke vil gå væk, og de kommer bare igen, og du børster det væk, og så kommer den bare igen. Og det er et skide godt billede på det der, hvad det er, der sker med den der ego-stemme, og hvordan vi faktisk, altså hele tiden må ind og arbejde, hele tiden må ind og regulere. Men du har den power i dig til at overkomme de ting. Vi har den power i os. Og den skal vi hente indenfra. Og vi skal bare tro på, at hvad skal man sige, vores grundønske og vores grundsubstans er trivsel. Forstået på den måde, at det ikke er overlevelse, det handler om at overleve, og så kæmper jeg, og så skal jeg bare overleve. Nej, grundsubstansen er trivsel. I want to thrive. I don't want to survive, I want to thrive. Og det gør jeg ved at lytte, ved at og igen og igen komme tilbage, ind i hjertet. Kom hjem. Inner leadership, heart-based leadership. Og det der med, du bliver ved med at gå, selvom du ikke kan se vejen, ikke? Også move forward, even though you don't see the way. Altså, fordi når du tager det første skridt, så siger universet, okay, så kan jeg give dig velsignelserne, så kommer jeg med det. Men jeg kan ikke give dig noget, hvis ikke du gør noget, for så ved jeg ikke, hvad du vil, så ved jeg ikke, om du vil noget. Det gider jeg ikke. Det er der ingen, der gider. Det gider vi jo heller ikke selv. Det er også det, vi lærer vores teenager. Prøv lige at høre her, makker. Du er nødt til at lige selv at steppe lidt op, ikke også? Jeg gider sgu ikke at stå og altid at være den, der skal komme ind og sætte dig i gang med tingene. Du må da selv gøre noget, ikke? Hallo? Og det er det samme med også universet. Og så jeg fik formuleret det i aftes på en måde. Gud er ikke en mand med gråt skæg op i himlen, eller en eller anden ting. Altså, God is consciousness, and God is you. Fordi du skaber med dit sind. Your mind is creating your reality. Your mindset, your thoughts, your vibration, your frequency skaber dit liv, din virkelighed. Og derfor kan vi gøre vores drømme til virkelighed. Og det øver vi os på at forstå det her, så vi virkelig kan begynde at leve det, ikke også? Men okay, så hvis jeg med mine tanker, med mit mindset skaber min virkelighed, så er jeg skaber. Then I am creator. I am creator. Source creator. Then I am God. Så det er mig selv, jeg taler til, eller det er mig selv, jeg taler om. Så når Gud og universet siger, fint, så kan vi hjælpe dig, så er det mig selv, der hjælper mig selv. Eller hvad? Og i fremtidige versioner og så videre. Så jeg skal tro på det. Det er jo det, jeg skal jo tro på, at jeg kan, og så kan jeg. Hvis jeg hele tiden sidder, er der ikke godt nogen, der kan fortælle mig, at jeg kan, jamen så bliver jeg ved med at hænge der på den der. Fordi I have to tell myself. Så det er den action. Vi er nødt til selv at tage action. Vi er nødt til selv at bevæge os fremad. Vi er nødt til selv at sige, godt, jeg gør noget nu. Ikke? Og den selvtillid kommer ud af vores vær. Og det er et valg, vi tager. Vi tager et valg om at tro på, at jeg er det her værd. Og så tager vi en beslutning, så gør vi noget. And that's how you create life. Så det mod, og det selvværd, og den tillid til, at jeg godt kan noget, den begynder og det bliver formgivende for vores integritet. Kan du se det? Min integritet er lige med graden af tillid, graden af værd og graden af mod, handlekraft, power, willpower, stamina, drive. Det er en treenighed på en eller anden måde, ikke også, som jeg må forstå. Så frem med kattedyrene.
Because that's what it's all about. Vi har fået 2 kattedyr indtil videre, og jeg taler om løven. Så, you know. Ja, den anden var tigeren. Her. Og det er frygtløshed. Og det er også ukueligheden. You can't kill me, you know. We gotta have that to move forward. So, with all that said, leap into the magnificent unknown with unwavering faith. Spring fra delen af. Spring ind i det ukendte. Spring ind i det, vi ikke ved, hvad er, og det vi er. Fordi there is no fear. Og hvis ikke jeg kan blive bange for det, hvad kan jeg så? Hvad kan så ske? Så kan der ikke ske noget. Okay, så springer jeg bare. Hvis jeg dør, så dør jeg jo. Så er det jo slut. Men hvis jeg dør, så må jeg også sige, okay, hvis jeg dør, så er det jo fordi, jeg er færdig med at være her. Okay. Alright. Så er det jo bare det, jeg skal. There is no death. Death is not an ending. Alle de der spirituelle floskler. Kan vi tro på dem? Kan vi tro på det, når vi siger det? Kan vi virkelig tro på det? With the ruby ray integrated and activated within us now, along with the golden ray, you are gold. We have to cultivate it, ikke også? Det må vi mærke os gennemstrømmet af den smukke, smukke energi. Det har været en aktivering, og det har været en opsummering med en af nøglerne til til forandringen, ikke også? Til skiftet, som er ud af frygt. Og det, jeg gider ikke sige det mere. Det har vi arbejdet med 1000 gange før. Ikke? Ud af frygt, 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 for helvede, frygt. Ja! Hvorfor skal jeg kæmpe? Du skal ikke kæmpe. Det er det nye i det. Du skal ikke kæmpe. Jeg har kæmpet sådan for at komme ud af frygt. Ja, fordi du tror, du er fanget, men det er du ikke. Det er en illusion. For det første, så er hun ikke spærret inde af de der svær. For det andet, så er der ikke bundet knude på den der bandage der. Hun kan egentlig bare vriste sig fri, tage bindet af øjnene og gå. Men nogle gange, så kan vi godt lide at stå der og sige, jeg kan ikke noget. But if you want your victory, baby, then you gotta move. Og tage en beslutning. Hvordan går det med jeres kærlighedsliv? Ellers i øvrigt. Har jo lige været sådan en total kærlighedsbølge, der er skyllet igennem. Hvis ikke der er sket noget i dit liv, så sker der noget nu, fordi nu har du aktiveret den her rubinrøde stråle i dig. So you just wait. It's gonna be great. It's gonna be the love of a lifetime. The love of many lifetimes. So with that, I'm going to wish you a blessed day. Hey. Ruby Ray.